Goddag og velkommen til denne Screening-O-Matic. Jeg har valgt som min opgave til denne Screening-O-Matic mail nummer 15, udkast til jobansøgning, eller jobannonce, undskyld. Her der er Jørgensen fra salgsafdelingen lidt utilfreds over, at der ikke er blevet skrevet en jobannonce omkring ansættelse af en ny sælger. Det har vi derfor fået til opgave at gøre. Og jeg skal inden vi starter lige sige, at jeg har hentet de her informationer, eller evner til at skrive en jobannonce, ved blandt andet at hente informationer fra andre jobannoncer, som jeg så har fundet på nettet. Okay, lad os komme i gang. Det første til en jobannonce, der skal man selvfølgelig bruge en overskrift. Og det er så lige her. Og det skal helst gerne være noget, der vækker interessen hos en potentiel ansøger. Det kunne være: er du vores næste sælger? Og så, det første spørgsmål, det vækker ligesom interessen. Derefter, også lige navnet, hvem der søger den. I det her tilfælde er det Mekfor AS. Så er vi den på plads. Og så er det en meget god idé at lige starte med en kort beskrivelse. Det har været meget svært for mig at finde information om Mekfor på internettet, derfor har jeg bare valgt at opdække noget. Det kunne være noget i stil med: det her. Okay, tankeprocessen bag det her, det er selvfølgelig så er det meget rart, at man som jobsøger ved, hvad det er, man nu går ind til. Derfor er det en god idé for en virksomhed, der gerne vil have en jobannonce op at køre, at man lige giver en lille bid af, hvad det egentlig er, virksomheden leder efter. En form for indledning, så at sige. Mekfor AS søger en sælger, der elsker salg, har høje ambitioner og elsker en udfordring i hverdagen. En meget kort beskrivelse af, hvad man ønsker hos lige præcis den sælger, man leder efter. Vi søger en person, der ikke er bange for at gå en ny grænse af, og som kan bidrage med et øget salg til Mekfor AS. Lyder det interessant, så læs videre. Det giver ligesom en lille forsmag af, hvad vi forventer af sælgeren. Plus, lyder det interessant, så læs videre. Det giver en lille smule personlig menneskelig touch, så det ikke lyder som det er en computer, der så simpelthen har spillet den her annonce ud. Så derefter, der er det en meget god idé at fortælle søgeren, hvad han får af ansvar. Og så er det så, man skal begynde at tænke, hvad leder man efter hos en god, der er ikke noget til endnu. Hvad vil du have som ansvar hos virksomheden? Og det kunne være sådan noget som, det her. Det første her, det er en meget, meget basisk sådan beskrivelse af, hvad man egentlig forventer hos enhver sælger. Næste, det vil være forventet, at det var sådan noget som du indleverer
en ugentlig rapport. Og der kan man så se, at det er for, at den jobannonce nu handler også af, at der bliver fulgt op på ting, det han laver. Det han beskriver, han vil komme i kontakt med andre afdelinger og kontakt med kunder, det giver et socialt aspekt inden for det her, så han ved, at han ikke bare bliver låst inde på et eller andet kontor i et hjørne et eller andet sted, og bare kan sidde der og ordne det hele via en computer. Det at beskrive, at virksomheden den vil presse ham til at yde sit bedste, det gør blandt andet, at han føler, at han får en personlig udvikling. Plus at han ved, at det ikke bare er en lean back, sådan en lifestyle, vi kører her. Han skal være aktiv, og han skal være, højt ydende. Så det er en meget god idé at skrive, hvad vi søger fra ham som person. Jeg beskriver, at han skal have erfaring inden for at sælge inden for B2B. Det giver ham ligesom et indtryk af, hvad det er for et marked, han kommer til at handle på, og hvilken form for sælgerstil han skal bruge. Jeg skal stræbe efter at opnå høje salgsresultater, da det vil hjælpe med at øge omsætningen hos Smækfor, og ikke blot resultat, at den enten stagnerer eller rent faktisk falder. Jeg vil sige, at han skal være initiativtagende og bringe nye idéer på bordet, giver ham en form for kunstnerisk frihed, så at sige. Han skal ikke være bange, hvis han har en idé, som der ikke kan øge salg eller øge effektiviteten, så skal han sige det. En sælger skal helst have et godt humør og høje sociale evner, der så selvfølgelig ikke er nogen, der gider at se på en grim mine fra en sælger hele dagen. Plus han kommer til at omgå andre mennesker, derfor er det vigtigt, at han har sociale evner. Han skal desuden have den evne, han kan finde ud af at udforme sin egen salgsplan. Det er jo selvfølgelig af key factor for en god sælger, eller ret sælger generelt. Sælgeren vil allerede blive tildelt ansvar fra dag 1, det skal han vide, så han ikke bare tror, det er, at vi holder ham i hånden hele vejen. Han skal kunne noget selv, han skal være initiativtagende, og han skal kunne ud af at udføre sit arbejde, uden at blive kigget over skulderen hele tiden. Nu hvor personen ved, hvad vi leder efter af hans kvaliteter, så er det meget godt at smide en lille gulerod til ham, og så fortælle ham, hvad vi kan tilbyde ham.
Og der kan man sige, det skal lyde tillokkende, fordi det skal selvfølgelig være et sted, hvor de har lyst til at arbejde. Så der kan vi skrive sådan noget som det her. Et udfordrende og spændende job, fordi hvor han altid kommer til at møde nye udfordringer, og man ved aldrig, hvad næste dag venter, når man er sælger. Det kan være alt fra at sidde og udrette salgsrapporter, eller køre hele vejen fra Jylland til Fyn for at erhverve en kunde. Det er ansøgeren ved, at han kommer til at arbejde på et godt arbejdsmiljø med et stærkt sammenhold, gør at han ikke er bange for, at han kommer ind på en, fjendtlig arbejdsplads, hvor alle ser skævt til hinanden, men han ved, at de er altså stadig mennesker, og at man godt kan snakke med dem. En arbejdsplads, du selv kan være med til at forme, det er som en, forlængelse af, at han skal finde ud af at kunne smide der på bordet, hvis han har dem. Han skal være med til at forme arbejdspladsen. Han skal vide, at han får selvfølgelig personlig frihed, men selvfølgelig under et vist ansvar, hvilket gør, at han ikke føler, at han er i håndjern, men han heller ikke bare kan gøre, som han har lyst til. Så det er altid godt at skrive en lille bitte smule om løn, så han ved, hvad han ligesom kan sådan se frem til gengæld for hans arbejde. Og så kan man altid skrive en lille logger, som man kalder det. Og det kunne være en firmabil med hvide plader. Sådan der. Til rådighed. Så er det meget godt at skrive, hvad man forventer, at han skal, hvad han skal kunne inden for sådan noget som, det er lige et sekund. Der er det meget godt at skrive, hvad man ellers forventer af ham, at man kan, udover det selvfølgelig så vanligt, som vi har beskrevet her. Og det kan være sådan noget som, du har gode færdigheder inden for Office. Da han højst sandsynligt går til at arbejde meget med Excel og Word, når han skal udforme salgsbreve og sine salgsrapporter. Som sælger kan man komme til at rende ind i rigtig mange kulturer og rigtig mange engelsktalende mennesker. Derfor er det vigtigt, at han for det første både kan tale flydende dansk og har gode kendskaber inden for engelsk, så han er i stand til at kommunikere med de potentielle kunder. Så er det selvfølgelig også vigtigt, at personen han har et kørekort, så han kan køre rundt i landet, når det er, han skal ud til kunderne. Og så kan man så til sidst skrive, hvis han er interesseret, så kan man skrive send os din ansøgning på ansøgning.com, så at ham, der sender jobansøgningen, ved, hvornår han skal sende den.
Og der er desværre ikke mere tid tilbage, jeg har kun 5 sekunder, men jeg ville have skrevet en tid frisk på, men det kan jeg desværre ikke nå. Så det var alt for denne gang.